Jeg spiller jo skildpaddespillet rigtig meget. Ja. Og skildpaddespillet er baseret på det virkelig gamle. Jeg tror faktisk, det er et Amiga 500-spil, der hedder Tower Defense. Ja. Og Tower Defense går ud på, at man bygger et tårn, som så kan smaske det uhyre, den bølge af uhyre, der kommer. Okay. Se, nu er det, jeg håber, jeg kan bygge det. Okay. Han siger, at jeg skal lade være at provokere. Ja, og det er ikke mig, mener du provokerer, vel? Fordi... Han siger bare, at jeg spiller for smart. Kan du snakke med ham? Fordi vi er jo glade for at interviewe dig. Henning? Er det okay, at vi lige laver det her interview færdigt? Ja. Kan vi... Hvad nu, hvis jeg henter... Ja, okay. Så er det så Henning, der bestemmer. Og det er åbenbart ikke helt okay, at vi filmer lige nu. Men lad os være ærlige og sige, det er jo hverken god grafik eller spændende gameplay på nogen som helst måde. Hvad er det, der gør, at du bruger timer på det her? Jamen altså, det har lidt noget at gøre med, at... altså, nu vil jeg ikke sige det for højt, men det har noget at gøre med, at han bestemmer jo ret meget, hvad det er, jeg spiller. Ja. Og mens han for eksempel sidder og spiller altså alle de nye spil, så må jeg først spille et nyt spil, når jeg har gennemført det her. Okay. Så det er ligesom, det er hans grænse for, hvad du må og hvad du ikke må. Det går igennem. Der er noget Tamagotchi over det her. Ja. Kan jeg ikke lade være med at sidde og tænke på? Nej, bortset fra, at man ikke passer på de små Tamagotchi, og man smadrer dem fuldstændig med kanoner. Ja, altså sådan... Sådan som jeg jo egentlig godt kunne have tænkt mig, at Tamagotchi i virkeligheden havde foregået. Så man fik et lille virtuelt kæledyr, som man så bare gav blå øjne og... Okay, det kan jeg godt se. Det er ikke... Der rammer vi en nerve hos chefen i huset, kan jeg næsten fornemme. Nu har du alle de her spil, som er gennemført, og du bruger mange penge på det. Har du noget, som du kan gøre for at blive en bedre gamer? Altså, ja. Hvad er det? Så er det så det her fra Asmus. Tusind tak, fordi vi måtte forstyrre dig, og held og lykke med det.